2. Så, okay, næste. Tusind tak fordi I så med. Velkommen. Snemme. Det var meningen. Jeg bare vil sige tak fordi I så med. Like og husk. Jeg håber I kan lide min så special, men jeg fik ret meget af det på. Og jeg synes selv, at jeg har ikke været dårlig, hvis det var noget på klude og to af det. Hvis I kan se, det er nærmere her. Det vil jeg vil sige. Så tak fordi I klapper af mig. Og børn derude siger, yeah, tak for det Morgan, men husk at Morgan til det på dem. Det vil jeg sige, og husk også at gå ind og tjekke YouTube-kanalen. Vi har den denne kanal, for det står lige her. Så tjek nu. Hej.